Skal du have fisk eller skaldyr eller sushi, så er en god risling det sikre valg. Denne her, den kommer ned fra Pfalz, ned i det sydlige Tyskland, og risling er netop indbegrebet af vin fra Pfalz. Det er en trokken, og når det er tysk trokken, som betyder tør, så betyder det, at den ikke er knastør, og det er præcis derfor, den går rigtig, rigtig godt til sushien, hvor den skal have lidt sødme til at balancere det salte, som du får i sojaen. Et rigtig, rigtig godt glas hvidvin. God fornøjelse.